Trænger du til ferie og nye oplevelser? Så besøg Skandinaviens største feriemesse. Her er hele verden samlet på ét sted. Oplev Dansk Golf Show. Få inspiration til Danmarks ferie, camping, udeliv og udlandsferie. Ny speciel temahal. Ferie for alle in the dark. Vi ses til Ferie for alle i MCH Messecenter Herning.